Sæt i kamp! Det er kære publikum. Det er så skjolde, der har fundet pilespidser herinde. Vi ved, der har været belejring. Og i de her år mellem 1980 og 1990, der er Harald, han besluttede sig for, de repræsenterer en international organisation, der hedder som land på verdensplan repræsenterer 1000 krigere, både fra Nordamerika, Sydamerika, Australien, Afrika nu. Ja tak! Yes! Det var svensk Stoltermand! General Skjold bragte dem til sejr. Han klarer sig langt bedre, når jeg er der. Sådan. Det var andet slag. Publikum, vi laver 3 slag. Det tredje og sidste slag. Og nu er det ekstra spændende. Så vi når Harald vandt også til den store lille kampe. Vi har fået 3 kampe. Jens Holm har vundet 2 vildt.